Jeg mener, det er et privilegie at være studievært på den 11. time. Det jeg kan som studievært, det er, at jeg kan interviewe. Første gang jeg sad i den 11. time og lavede interview, det var bare, nu interviewer jeg. Ikke? Hvis jeg møder et interessant menneske, så ved jeg, at jeg kan interviewe det menneske. Der har jeg nogle gange siddet og lavet interview, hvor jeg har sagt sådan, okay, hvad skal jeg nu spørge om? Der er jeg bare sådan ligesom... Jeg har bare stillet et spørgsmål, ikke? Fordi det var et interview. Lad være med at tro, at du bare kan interviewe. Hvis du ikke kan interviewe. Altså, hvis du ikke kan interviewe og tror, du kan interviewe, så må du hellere lære, hvordan man interviewer. Og der har jeg ud for, at jeg mødte en, som så har sagt, har jeg ikke set dig inde i fjernsynet interviewer. Og jeg har sagt, jo, det kan da godt være, at du har set mig sidde inde i fjernsynet og interviewe. Og det er også det, der er fantastisk ved det, ikke? Altså, at man har... Så er der nogen, der har siddet og set mig interviewe, og... jeg interviewer rigtig meget. Jeg har lavet rigtig meget interview. Og jeg har også nogle gange tænkt, skal jeg lave så mange interview, hvor jeg bare må sige ja. Og jeg spurgte også interview mere. Der kan godt sidde nogen i Deadline for eksempel, bare at lave sådan en interview. Ikke? Altså, så sidder det blablabla, ikke? Men så kommer den næste time, og så er der interview. Nu bliver der interviewet. Ikke? Det er ikke det. Altså, hvor der er interview, og så er der interview. Altså, hvor du virkelig spørger om alt muligt. Spørger, hvem er du? Hvor gammel er du? Det er den 11. time, og det er interview, det er... Vi sender det, det bliver sendt ud, spørgsmål bare til folk, der kommer ind, sætter sig ned, siger god aften, velkommen til dig, og så begynder jeg at interviewe. Hvorfor er du her? Hvor gammel er du? Hvor høj er du? Hvor meget vejer du? Hvad er din yndlingsfarve? Hvorfor må jeg ikke få nogle pandekager? Og bare hele tiden køre spørgsmål hele tiden på folk, ikke? Altså, hvor man bare siger, hvorfor dit og hvorfor dat? Ikke? Hvorfor har en muko ikke vinger? Ikke? Hvorfor siger den mu og ikke vov? Hvorfor sidder neglen på mine fingre? Fordi ved jeg, at hvis den sad på næsen, så ville det være sjovt. Ikke? Hvor jeg virkelig har lavet interview, så hvor du ligesom tænker, nu virkelig bare kørt på, og så sidder sådan en gæst, og så bare, tak fordi du kom også på den næste dag. Mere interview.